det? Det er din lillebror eller lillesøster. Ægte. Ægte. Det er mig. Nej. Er det ægte? Ægte. Får jeg en lillebror? Eller lille søster i den måned der. Juni. Mm-hmm. Hvordan ved du det? Det er fordi, jeg har en inde i maven. Er det ægte? Det er ægte. Hvad er det, der var juleting? Det er det, der er hemmeligheden. Ja. Er det derfor, du har sådan noget? Ja, det er så. Og hvad med mig? Bare godt lade krammer. Gå forbi. Det er efter. Hvem er det, der er gravid? Det er skønne nede af det. Det er skønne nede af det. Hvor er du nede af det, der? Nej. Det er ikke noget. Den er gravid.